Hjertesten har været her i mange år, ja. Men det er jo genstartet for 3,5 år siden. Der startede vel en 6-7 stykker og gå her. Nu kan du selv se, hvor mange der er i dag. Hvor mange er der i dag? 32. Og der er så nogen, der er her på grund af sundhedsdagen. Men vi plejer at være cirka 25 hver gang. Gennemsnitligt. Men vi går og være tirsdag hele året, uanset hvornår vi er.